Baby, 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 baby. Jeg hedder Camilla Kovac, og jeg er sanger. Og jeg spiller blandt andet i vokalgruppen Iki, som er en improviserende vokalgruppe med 5 kvinder. Og så spiller jeg en rigtig masse med Mia Dyberg som saxofonist, og en masse andre sammenhæng. Jamen, jeg hedder Ida Duelund, og jeg spiller bas. I aften spillede jeg kontrabas. Og det er det, jeg bruger det meste af min tid på. Kontrabas og elbas. Og så kan jeg godt lide at lave filmmusik sammen med Maria, som sidder derovre. Jeg hedder Maria. Jeg spiller violin. Og jeg spiller alt muligt musik. Meget i sådan en pop, indie og så også sådan improvisationsmusik. Og så laver jeg filmmusik også sammen med Ida. Jeg mødte Ida på en falafelbar på Nørrebro, og da jeg blev ringet op og spurgt, om jeg ville sætte et eller andet sammen til Club Primi, så sad jeg og tænkte, og så kom jeg bare i tanke om, hvor sindssygt fed energi Ida havde på den der falafelbar, og så var jeg sådan, hende har jeg ikke spillet med. Vi har faktisk aldrig spillet sammen, tror jeg, det tror jeg selvom vi er gået på samme gymnasium. Så. Ja. Så tænkte jeg, jeg bliver nødt til at ringe til Ida. Ja. Og så spurgte Camilla, hvem der skulle spille trommer. Og så sagde jeg, jeg synes, at Maria Jæt skal spille violin. Det tror vi bliver rigtig glade for. Ja. Ja, og så blev jeg simpelthen headhunted. Ja, det var det, du gjorde. Ja. In the end.
It's been a while since you could hold your head up high. See all that's good and just let those tears vaporize. Tomorrow will be another day. I still love you. Thank you.